station. Der samme svær en topper til en dieselinstation. Og det kan se mig, når det er. Jamen, der kommer jo nogle damer i flot og nærdel, i kobber og nærdel, og så er der med glim og bla bla, og Stetson hat, og... Det er bare helt stejl. Det er helt gejl lap med skulestøvler, eller kobberstøvler, eller huler, vi skal kalde det, ikke også? Hvad kigger I så efter? Hvordan de ser ud, og hvordan der vil læse, om det er noget, man kunne begynde at kigge lidt nærmere på dem. Eller bage lidt på. Ja, som jeg siger. Sidst vi mødte Søren og René, savnede de begge en kæreste, men der var kun én ting, der talte, nemlig livet på landevejen. Søren kørte eksport i Sverige, mens René kørte Jylland tyndt i sin minitruck. René har altid drømt om at køre i en stor lastbil, men det kan han bare ikke få lov til, fordi han har et medfødt handicap. Men han har stadigvæk sin minitruck, og han bor stadigvæk i Vonsild og er formentlig bitte lastbiler. Det kan jeg lige godt sige med det samme. Hej, Kåre. Goddag. Du er fedt for fejl i dag. Ja. Ja. Det er jo hyggeligt, at du kunne komme. Hvad er der sket siden sidst? Jeg har været til udstilling og sådan noget med min bil. Og, har du det? Ja, ja. Der fik jeg førstpladsen, så nu har jeg 2 førstpladser for min bil. Hvad med Søren? Har du set noget til ham? Nej, det er for lidt. Nå. Han har jo fundet sig en ny dulle, som jeg plejer at sige, en ny dame. Så det skete jo hernede ved mig jo. Hvad skete der? I påsken. Hvad skete der? Jamen det, vi var 4 stykker eller sådan noget der. Så begyndte han at se pjat med hende. Hun kom jo sammen med en anden, men nu vil jeg ikke nå nogen navn eller noget som helst. Så ved jeg ikke, hvad der skete jo. Ja, du var jo til stede i rummet, så du ikke, hvad der foregik? Jo, men altså, jeg tænkte bare mit. Var det kærlighed ved første blik? Ja, umiddelbart. Søren, han kører ikke lastbil i udlandet mere, men mest i Danmark. Goddag, Søren. Lang tid siden. Jamen, du holder dig jo fint. Hvad er det, du har ved siden af? Det er jo rigtig, rigtig god dag. Goddag. Hej, Leila. Hej, Leila. Det er jer to, der hører sammen, så. Ja. Hvad er det for noget? Er det en ny kæreste? Ja. Helt ny kæreste? Nej, hvad var det? Efter 14 dage efter. Efter jeg var smuttet? Ja. hvor mødte I hinanden henne? Gennem René. Det er jo lidt synd for hende. Hende hun kom sammen med før, og han var blind jo. Altså ham hun kom sammen med før, han var blind? Ja. Så den måde det skete på, det synes jeg ikke rigtigt, man kan gøre jo. Men altså, de har fundet ud af det sammen, så lad dem. Mm. Det var godt nok. Hvad er det for en kop, den her? Det er noget, jeg synes, du har fortjent, så drikker kaffe af hende. Så får du lidt at kigge på. Okay. Ja, jeg siger dig tak. Hvordan går det ellers, René? Det går stille og roligt. Gør det? Kommer du i byen engang med museerne? Nej, det er sgu for lidt. Er det det? Jeg gider sgu ikke rigtig mere, men jeg er ved at blive gammel. Hvad er det for noget, hun laver nu? Hvad? Hun er sgu ved at smige tøjet. Hva? Tak for kaffe. Hun vil have kørt hende lidt af, så hun skulle altså putte noget mælk i. Så hun kan få noget tøj på igen. Ja, hun ser da meget pæn ud, hva'? Ja. Men nu Søren, han har så fundet en åbenbart, ikke? Jo. Er hun sød, synes du, eller hvad? Ja, men altså, det er jo, hun er jo radioamatør jo. Er hun det? Ja, ja. Da vi mødte Søren i foråret, var han i gang med at spare op til at flytte hjemme fra sine forældre. Men han manglede stadigvæk en kæreste at flytte sammen med. Jeg sparer op. Til hvad? Jeg vil gerne have et hus engang. For at have familie og kone og børn. Det vil jeg gerne have engang. Det er lidt svært. Så! Jeg vil bo på Vesterbro. Med en folk, jeg kan lide. Folk, jeg kender. Og mange venner. Jeg vil bo på Vesterbro. Til sådan noget musik der. Hvad gør den med dig? Den gør mig glad. Kom på tur med.
alt. Simpelthen country og sådan noget der. Hvis jeg har en dårlig dag, så er det bedste ved det at sætte sådan noget musik på der, og så sidder du og slapper af. Så. Som han siger, der er frække damer, og det passer godt til musikken. Ja. På Vesterbro. Så længe de ikke sætter sig op på dine køler. Ja. Jeg kan lide folk, jeg kender, og gamle venner. Jeg vil bo på Vesterbro. Jeg savner at komme hjem til, når jeg kommer hjem. Hvad er der hjemme? Godt nok bor jeg hjemme med mine forældre, men det skal jeg da ikke blive ved med resten af dagen. Det gider jeg da ikke. Altså, hvorfor stopper du med det der svære kørsel? For det første, du har ikke ret meget hjemme. Og for det andet, nu har jeg fået kæreste på. Jo, jeg kørte så med en, hun var så med mig de første to måneder, vi var sammen i Sverige. Og hele tiden. Men, nej, det duer ikke. Lav to mennesker i lastbil. Nej. Så trykker du på knappen derop. Havde hun en kæreste før? Ja, det havde hun. Det er jo hendes valg. Nå, ham gammel. Men han var 65, og hun er 34, ikke? Nå. Så. Men hvad, du blev fra din far og mor? Mhm. Det var da noget, alligevel noget at rykke. Nej. Det var det ikke? Naturligt. Nu sætter vi lige lidt musik på der, så. Og så fuld op. Det er taler under sag. Lad os komme afsted. Ja. Det er en god dag også, så vi snakkes ved senere, så 73 med, og det er OZ 2RT på gummihjul. Det er så her, du I bor? Ja. Hold da op. Hvad er det for en masse ting, du makker med det her? Det er modelfly. Hvad med René? Ser du noget til ham? En gang imellem. Det er ikke så meget mere. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort til mig. Eller hvad vi har sagt til ham, eller et eller andet. Hvad siger du? På gummihjul. Hvad betyder det? Jamen, det er jo fordi, vi ligger og kører i bilen lige nu. Jo. Så er du ikke hjemme på QTH og snakker. Jeg forstår ikke en brik af, hvad du siger. Nej, men der er sådan noget kodesnak. Ja, det kan man sgu godt kalde det. Dengang jeg begyndte at komme sammen med Leit, det var lige sådan, han faldt fra. Jeg snakker af og til med ham over telefonen, lige hvis jeg ringer eller et eller andet. Men det er sjældent. Ja? Ja, det er mig. Hvad er du hjemme? Så kigger jeg lige ud en tur, mor. Ja, ja. Så ved du, hvor er du henne der? Jamen, jeg er på vej lige så stille ud af en tur, da. Jeg tror, han er lidt jaloux. Jo. Jamen, jeg kigger lige ud en smut. Ja, ja. Det er en mind. Jeg vil bo på Vesterbro. Hvad var det så, du faldt for ved Søren? Hans øjne. Hans øjne. Og hvad mere? Og hans mund. Og så er han bare så sød. Det var nok det, man kalder kærlighed ved første blik. Med hende. Det var det i hvert fald. Og så skal vi giftes næste år. Skal I giftes? Ja, ja, ja. Tillykke. Jo, tak. Han har allerede med. Vi kom sammen i 3 uger, så var han nede på knæ. Hvad? Sær? Hvad sker der for dig? Det ved jeg ikke. Har du fået et kollaps? Ja, det må jeg have fået. Jeg vil bo på Vesterbro. Selvom René og Søren ikke ses så meget mere, så har de dog én ting til fælles, og det er radio. En gang om måneden, så mødes de i radioamatørklubben. Prøv lige lidt ned på den der. Ligger du ikke billeder herinde, at du ikke kommer? Det var fandme den, jeg. Ja, du får lige René. Nu lader jeg dobbelt ved hos en tur af det, nede for 8 af det er. Gammel fjolse, mand. Er det her, I mødes i dag? Der er René. Her er det en gang imellem, jo. Det er ikke hver gang, vi er hernede. Der er nogle gange, vi er hjemme, fordi så vil vi hellere se noget i fjernsynet i stedet for. Men det der med at køre på landevejen, det er slut. Nej. Sammen. Det er ikke for mig, der i hvert fald. Eller hvad?
Jeg kører stadig. Nej, det er jo nok. Det kan da godt hende sig, måske på et tidspunkt. Man ved jo aldrig, hvad der sker. Indtil videre vej. Men må han klare sig, hvis han skal køre, så må han køre med her i Kolding. Nej, det gider jeg sgu ikke, for jeg ligger, jeg skulle køre til daglig. Det gider jeg fandme ikke. Nå ja, så er det her. Det er også godt nok. Ja, ja. Ja, det er godt. Det er hyggeligt, der er blevet nu lavet op. Det er meget mere. Ja, det er lige over alt. Så er det, jeg skal have for huset.